Og så ind gennem bygningen. Okay, der er ingen fysiske regler i det her spil overhovedet. Jeg har på fornemmelsen, at det kun er lidt sjovt på den måde, fordi det er dig, der spiller. Du har ikke engang spillet i 10 minutter, og det glitcher allerede op. Lad os se, vi kan løbe igennem Eiffeltårnet. Ej. Jeg forstår ikke, hvad der sker. I don't know what's going on anymore. My mind did just break. Men det er bare sikkert. Altså, jeg synes, jeg er under byen. Altså, det lykkedes, jeg har alle tre spil derhjemme, jeg købte dem brugt godt nok, men det lykkedes min lillebror at gennemføre alle tre, så... Lige da du var ved at falde ned i himlen lige før. Okay. Dejlig glitch. Er det bare mig, eller er bygningerne sunket ned i jorden? Bygningerne er måske er det bare en ond drøm, som Sly hallucinerer. Du ved, han er jo en tyv, og det er meningen, at han skal bryde ind i bygninger, så han har et mareridt om, at han kan gå lige gennem bygningerne, og der bare ikke er noget at finde. Tror du ikke? Jo. Jeg synes, byen bliver mindre og mindre. Prøv at vente om, er der... Nej, den bliver ikke mindre, det er bare der går væk fra den. Jeg tror, jeg skal genstarte spillet. No shit. You really want to quit? Ja? Yeah? No? With the following icon appears, you're...